Så. Jeg kan godt se, at farven ændrer sig en lille smule. Han er der! Giv mig den penge. Giv mig den penge lige nu! Så speak it, Batman. Men jeg kan tak, Batman. Det var så lidt. Okay, ses, Batman. Batman 1. Skurken 0. Har du hørt nyhederne? Hvad er nogle nyheder? Joker i Mexico. Svømmer derhen! Dræb Jokeren. Nej, jeg skal til podcaformand. Ash, du er død næste gang. Hey, dig! Hvor er Jokeren? Hvem er Jokeren? Hvor er han? Han var kommet til Mexico. Og ham der turisten. Hvor er han? Han er på Snipmap-flyvemaskinen den vej. Batman vil aldrig finde mig, hvis han ikke gør det. Den er døren til det, ikke?